Goddag Kasper, og velkommen til. Jeg er så glad for, at du vil komme her og fortælle os lidt om guldalderen og hvad det er, følger med. Det er jo faktisk lidt din skyld, at vi har fået ideen at lave Eckersberg-auktion. Ellers kunne I aldrig have fundet på at sælge guldalder? Nej, vi havde en masse andre idéer, men sådan noget, man ikke kan se, hvad forestiller og sådan noget. Ja. Men så fik vi den gode idé, det skulle være noget med Eckersberg, og tænkte, vi skal lave et Eckersberg-show. Og vi startede de små, vi fik et billede ind med et tårnur, der kunne gå og sådan. Det var noget, man ikke havde set før. Men så gik det lidt langsomt, så det med kun Eckersberg, det kunne ikke rigtig lade sig gøre. Så fandt vi ud af, så måtte vi jo udvide kredsen lidt. Så det var Eckersberg og den danske guldalder. Så hang det lidt bedre sammen. Så kunne vi da få lidt men nu kan man sige, at Eckersberg udvidede jo selv kredsen med alle sine elever. Så. Ja, det er godt at have elever, ikke? Så vi kan lære dem noget godt, og det kunne han jo. Så det er så grunden til, at der nu er blevet det her show, som hænger op på første sal. Der er nogen, der måske vil undre sig over, at kataloget har det format denne gang. Det plejer at være sådan. Og det er selvfølgelig for det, at de fleste billeder, der er malet, er jo faktisk det, der hedder sofastykker. De er på tværs. Og så skal kataloget jo også have det format, ikke? Så hænger det sammen. Altså, jeg vil ikke kalde det sofastykker, jeg vil kalde det landskabsformat, altså bredformat. Så du behøver ikke undskylde med sofaen. I Schweiz kan man lave de der høje nogle, ikke? Men det kan man ikke rigtig her. Så jeg vil kun sige tusind tak til Kasper Monrad over, at han vil underholde os, og floor is yours. Tak. Ja, og så vil jeg sige, jeg er helt benovet over, at der er kommet så mange. For dem, der ikke kender nærmere til mig, så kommer jeg jo fra Statens Museum for Kunst, og jeg har stået for den aktuelle Eckersberg-udstilling. Og gennem årene har jeg holdt åbningstaler ved efterhånden en del udstillinger. Lige efter Eckersberg her på SMK, så tog jeg til New York, og så var der en åbning af en Hammershøi-udstilling på Scandinavia House med museets Hammershøi-billeder. Så jeg har også prøvet det for nylig flere gange. I dag taler jeg, den åbningstale, jeg holder nu, den bliver så lidt anderledes, kan man sige. Det er en anden slags udstilling, end jeg er vant til at snakke om. Så vanligvis er det en udstilling, hvor jeg har haft en finger med i spillet med udvalget af værker. Og det er en udstilling, som med et fint ord, hvor vi med et fint ord siger, at den er kurateret af en kunsthistoriker. Det her er jo så en anden slags udstilling, men alligevel, når man ser på udvalget af værker, så må man jo sige, at den er også kurateret, kan man sige. Der er sket en helt klar udvælgelse, og der er skabt nogle sammenhænge, og jeg kan da sige så meget, som jeg er ret imponeret over, at det i dag er muligt at samle så mange værker af guldalderkunstnere, at der stadig er så meget på markedet, for ofte kan der være ret langt mellem de virkelig betydelige værker af de kendte kunstnere. På vores, altså i museumsverdenen vil vi nok skelne mellem en museumsudstilling og et eftersyn, men så forskelligt er det jo alligevel ikke. På vores udstilling på museet har vi et billede af Eckersberg fra Parisertiden 1812. Det forestiller Odysseus, der flygter fra Polyfems hule. Og jeg plejer at sige, at det har aldrig været udstillet før i Danmark. Og så passer det alligevel ikke, for 12-13 år siden så jeg det her udstillet, altså på et eftersyn. Men på det tidspunkt havde det så aldrig været vist offentligt. Og nu er det så altså blevet købt af Princeton University Art Museum, så det er kun en midlertidig lån, at vi kan se det her i Danmark. Det er sådan et billede, hvor man på et museum, når det kommer på auktion, så vi tænker, skal vi nu slå til? Skal vi have Eckersberg nummer 63? Og hvor vi så dengang skyndte, at vi har allerede et Odysseus-motiv, og vi har flere billeder fra Parisertiden, så vi må nok hellere holde os i skinnet. Og så kan man så sige, så er det jo glædeligt, at det er havnet på et vigtigt amerikansk museum. Og i den forbindelse vil jeg nævne, at selvom vi repræsenterer hver sin verden, auktionsverden og museumsverden, så alligevel er der lejligheder, hvor der er et direkte eller indirekte samarbejde. Det kan bestå i, at jeg kommer med min uforgribelige mening om det ene værk, en tegning, om det nu er Eckersberg eller en elev. Men det kan også bestå i, at hvis jeg får et præg om, at et vigtigt værk kommer på auktion, så kan jeg lade det gå videre det rette
sted. For en 3-4 år siden, der kom der det var på Bruun Rasmussens 60-års jubilæumsauktion, der kom der et romersk bybillede, eller billede fra Forum Romanum på auktion, og sådan set havde der været en vis kommunikation inden. På det tidspunkt lavede jeg tv sammen med Kasper Nielsen, og jeg havde fortalt ham, at jeg kendte et stort amerikansk museum, der stod og trippede efter at få lov at erhverve en romersk byprospekt af Eckersberg. Og den besked gik så videre til ejeren af det pågældende billede, som så lod sig lokke, og heldigvis så gik det jo sådan, at Metropolitan Museet både købte maleriet plus den forberedende tegning, som Eckersberg havde udført før. Og så er der nogen, der spørger, hvorfor køber vi ikke selv på Statens Museum for Kunst? Vi har måske omkring 15 romerske bybilleder af Eckersberg. Og om vi får nummer 16 eller ej, det ændrer ikke samlingen radikalt, men det betyder meget. Metropolitan har en meget fin nordeuropæisk samling fra romantikken, altså fra guldalderperioden, og der manglede en Eckersberg, så vi er selvfølgelig i Sølvgade glade for, at vi kunne hjælpe vores kolleger, og at billedet kom i de rette hænder. På samme måde så har vi også med råd og død hjulpet, da National Gallery i London og National Gallery of Art i Washington og Hamburger Kunsthalle købte romerske billeder af Eckersberg, at vi har givet tip i rette tid, sådan så nogle af de store museer har lang betænkningstid, eller der skal skaffes penge, så de skal helst vide det i god tid. Her på den her, det her eftersyn er der billeder af stort set alle de betydeligste guldaldermalere. Jeg startede med en af Eckersbergs mariner. Der er nogen, der synes, at Eckersbergs mariner, dem ser man nok af. Da vi forberedte vores udstilling, så havde vi nogle overvejelser, hvor mange billeder hver kategori skal der med. Jeg lavede en optælling fra Eckersberg, slog sig på marinemaleriet i 1821, så er faktisk en fjerdedel af hans værker i de følgende 30 år, det er mariner. Så der kom et par flere med end min kollega egentlig havde syntes, men jeg synes, at en Eckersberg-udstilling uden et ordentligt udvalg af mariner, det ville være misvisende. Hans mariner spænder vidt. Her er et eksempel, som i auktionskataloget fremhæver skyerne, og det er der måske med god grund, eller det er med god grund. Billedet her, det er fra 1840'erne, men skyerne ligger tæt på de skystudier, som vi viser flere af på udstillingen. Skibene, jeg ved ikke om de er bare skitseret, eller om de er overrestaureret, men de kan ikke måle sig med skyerne. Billedet, om ikke andet, så kan billedet vise, hvordan kunstnerne ofte arbejdede. De startede med baggrunden, og så skulle skibene føjes ind. Men det her, det er en gang midt i 1840'erne, og måske er noget Eckersberg, det ikke blev afbrudt, så han ikke fik malet skibene færdige, men bare skyerne gør det til et interessant billede. Så er der her et billede, som vi ikke fik med på udstillingen i Sølvgade. På det tidspunkt så befandt det sig i udlandet, og vi havde transportbudget, vi skulle holde. Så selvom jeg med hjælp fra gode bekendte her i huset havde fået kontakt til ejeren, så afstod vi fra at søge at låne det til udstillingen. Vi har 2 af de historier om den faldende pige. Det her billede fik vi så ikke med. Så kan man glæde sig over, at man kan se det her. Det er her, hvor faldet virkelig sker af pigen, der indtil nu har været dydig. Hun har altså haft besøg af en officer, der nu er på vej ud af vinduet, og så i de følgende billeder lever hun det lette levnet, og så ender det, som det skal i sådan nogle moraliserende historier, med at hun sidder og tigger gammel og trist i Københavns gader. Jeg har nu været 30 år på Statens Museum for Kunst, og så har jeg oplevet nogle af de skift, der sker i smag. Og en af de kunstnere, som jeg ofte undrer mig over, eller jeg undrer mig ikke over C.A. Jensen, som vi ser her, jeg undrer mig over hans priser. Jeg skal ikke stå og være fortaler for køb af det ene eller det andet, men jeg forbløffes samtidig med, at nogle af kunstnerne kan komme op i millioner, nogle gange tocifrede millionbeløb, så kan man stadig købe C.A. Jensen-portrætter til ganske rimelige priser. Altså under 50.000 er de ofte vurderet til, og det forbløffer mig. C.A. Jensen er en af de absolut store portrætmalere. Her er der et portræt
af Adam Oehlenschläger. Et af de andre billeder på auktionen, det er det her billede af arkæologen Brøndsted, som spillede en vigtig rolle i guldalderen. På Statens Museum for Kunst har vi flere billeder, især af Johan Christian Dahl, som museet har arvet fra Brøndsted. Han var i Rom i 1820'erne og blev nærvendt af flere af kunstnerne. C.A. Jensen, han havde også i sin samtid havde han svært ved at få høje nok priser for sine billeder, så han med hjælp fra prins Christian Frederik, altså den senere Christian 8., så fik han arrangeret, at han kunne male serier af portrætter af kendte personer. Lige i det her tilfælde har kronprinsen ikke haft den finger med i spillet, men flere af de portrætter, der i dag hænger på Frederiksborg Museet, der er blevet til på prins Christian Frederiks, eller senere Christian 8. Initiativ. Et eftersyn som det her giver også chance for at se nogle af de billeder, som vi ikke har så mange af på museerne. Her er det et par dobbeltportrætter af maler af Bærensen. Emilius Bærensen, som jo ikke hører, er en af de allermest kendte malere fra perioden. Han hævdede selv, at han havde lavet 2.000 portrætter. Det er der nogen, der siger, at det er nok overdrevet. Men han skulle sikkert male en del for at få det til at løbe rundt økonomisk. Når vi ikke har vores samling af portrætter ikke er repræsentative på museerne, så hænger det jo normalt sammen med, at i modsætning til et landskab, som godt kan være malet med tanker om, at hvis nu den kongelige malerisamling købte det, så ville lykken være gjort, så er et portræt altid bestemt til privatpersoner. Og mens man måske godt kan skille sig af med et billede af Arresø, så er det måske sværere at skille sig af med oldemor og oldefar. Så portrætterne bliver ofte i familieeje. Et eftersyn som det her er også en anledning til at afprøve man får afprøvet sin egen smag. Hvordan er det nu, det forholder sig? Det her det er et af Rørbys kendte motiver af Vindenes Tårn i Athen. Der findes 2 versioner, og i samtiden så var det den gennemarbejdede version, som den vi ser her, som Rørby selv regnede med, siden af skitsen kommet på markedet og ind på Glyptoteket. For 100 år siden, på begyndelsen af 1900-tallet, der blev de store billeder ofte dømt ude. Man var jo gladere for de små skitser. Men når det gælder Rørby, så er der dog sket en revurdering. Også i de store formater var han ofte ganske glimrende. Selvom der er nogle billeder, hvor han måske med rette kan blive beskyldt for at være lidt tør. Det her billede har jeg, det er et par årtier siden jeg sidst har set det, så jeg glæder mig til at få nærstuderet det de nærmeste dage. Rørby skiller sig på mange måder ud ved sit valg af motiver. Han tog til Grækenland på et tidspunkt, hvor ingen rejste til Grækenland, og han tog også til Tyrkiet, altså til Istanbul. Indtil 1832 var Grækenland jo, der sluttede den græske frihedskrig efter 10 års krig, og indtil da så havde Grækenland været lukket land, så Rørby var virkelig en pioner. Han malede nogle gange sådan repræsentative motiver, men han kunne også finde på at vælge skæve vinkler, skæve synsvinkler, som her, hvor han stillede sig et stykke væk fra Athen og kiggede mod Akropolis på afstand. Efter min mening meget spændende og utraditionelt landskab fra den her periode. Rørby var en af dem, som nød godt af den interesse, der var for hans kunst. Faktisk var han den i sin levetid, han døde i 1848, men der var han den mest anerkendte af Eckersbergs elever. Og han nød godt af, at nogle af hans motiver var der flere, der var interesseret i. Den her tyrkiske skrædder har han lavet flere versioner af. Han skrev selv ved en lejlighed i et brev, at det var først, når han kunne lave gentagelser, altså det vi kalder replikker, at udgifterne til modellen kunne tjene sig ind. Første version var ofte tabsgivende, men når der så blev lavet gentagelser, så hjalp det på økonomien. Og der var altså i 1800 og det her fra 36, da Rørby kom hjem fra Rom, og hvorfra han var kommet fra Grækenland og Tyrkiet, der var der en stor interesse for man kan nærmest sige, etnografisk interesse. Altså, man lovpriste Rørby for at have bragt motiver hjem fra egne, som man ikke kendte. Så der var faktisk en stor interesse for de orientalske motiver, som Rørby kunne præsentere.
Her på eftersynet er der så også nogle billeder af andre af Eckersbergs elever. Her er det Contin Hansen, som ganske tidligt, 1827, var på ved Møns Klint. Det blev et af de mest populære motiver. Det var der gerne et år 10 eller 15 år senere, at maleren især tog til Møn. Eckersberg havde været der 20 år før, men Contin Hansen var en af de første af de yngre malere, der malede derfra. Et motiv, som jeg ikke selv kendte før, jeg ser det nu her. I nogle tilfælde er der motiver, hvor man tænker, bare maleren, der havde været der på et andet tidspunkt. Her er det maleren A.C. Lunde, som har malet gamle bro ved Narni, og det er et motiv, som, jeg ved ikke, om der er andre danske malere, der har malet der, men den franske maler Corot har også været der. Det kunne være spændende, hvis de havde været der samtidig. Corot har dog set broen fra en anden vinkel. Han har stået længere til højre i forhold til motivet. Så, men hvem ved? Nu kan jeg ikke huske Corots datering. Så jeg ved faktisk ikke, om de var der samtidig, men de kan jo sagtens have stået og male samtidig, uden at indse hinanden. Der var i hvert fald ingen danske guldaldermalere, der havde blik for Corot, eller tror jeg ikke nogen af dem har nogensinde hørt om ham, selvom han jo altså var en lidt yngre end Eckersberg, men de var samtidig. Så er der en ting, som jeg med jævne mellemrum begræder, det er, at de kvindelige malere, de er jo henvist til at male blomster. Her er det Hellesen. De kunne ikke få lov at male efter model. Det var jo de sarte unge kvinder skulle nødt se på nøgne mandlige modeller. Så blomster, det var, hvad de fik lov at male, og det sætter så nogle begrænsninger. Ofte er de ganske glimrende. Hellesen er vel her fuldt på højde med hendes lærer, J.L. Jensen. Men andre typer motiver blev de sjældent til. Købke er også velrepræsenteret. Der er dels familiebilleder, og så er der et portræt af herr Reiersen. Her er det en søster ved vindue. Denne Reiersen, det er et billede, som ikke er dokumenteret, men der findes en anden version på Ordrupgaard. Den er heller ikke dokumenteret fra samtiden. Og det hænger sammen med, at hans nære familie, Medaljør Kron og dennes søn Pietro Kron og sønnesøn Mario Kron, det er de tre personer, der ligesom har, efter Købkes tidlige død, har sørget for, at hans livsværk blev dokumenteret og kendt. Men et portræt, det bliver jo ofte gået direkte fra kunstner til køber, og jeg tror ikke, at nogle af kronerne har været opmærksomme på det portræt. Det kan være malet mens svoger Kron, der var gift med en søster, har været ude at rejse, og derfor har det ikke kendt det, og derfor så er det ikke kommet med i nogle af fortegnelserne. Men både versionen her og på Ordrupgaard virker absolut som gedigne Købke-værker. Så er der her Købkes smertens barn, billede, som har fået en større berømmelse af omtale end af kendskab til selve billedet, hvis man kan sige det sådan. Det er et billede, som er blevet meget omdiskuteret. Købke prøvede efter sin Italiensrejse at blive medlem af Kunstakademiet. Han havde i 1830'erne malet flere sådan billeder fra Københavns omegn. Sortedamssøen var omegn dengang. Men i 1840'erne, efter han havde været i Italien, så slog han sig på italienske motiver. Og sådan rent taktisk var det måske ikke det smarteste af ham. Det var på et tidspunkt, hvor den nationale begejstring blomstrede op. Striden om Holsten og Slesvig og Holsten var begyndt at blive gå fra at være kold til at være varm. Og malere med det rette nationale sindelag, som Lundby og Skovgaard, de malede det danske landskab, hvor Købke i sine udstillingsbilleder holdt fast ved italienske motiver. Og det gjorde, at der var flere af de toneangivende personer, som tabte interessen for ham. Og da han i 1846 prøvede at blive medlem af Kunstakademiet, han havde fået til opgave at male et parti af Capris kyst, og det her det er et parti ved Marina Piccola, baseret på en skitse, som faktisk skitsen blev solgt her i huset for 10-15 år siden, og er fortsat i privat eje. Men der var det altså, der var ikke Købke kunne ikke ride på den nationale bølge. Der var nogle konflikter på akademiet, netop mellem de nationale og dem, der var modstandere af overdreven nationalisme. Og det tyder på, at Købke blev offer for en intrige. Han blev i hvert fald ikke medlem af akademiet. Der er nogle af hans støtter, som blev væk fra afstemningen,
Krydsestukkeren Højen, som havde støttet ham tidligere, tog ikke del i afstemningen, og er nogen, der hævder, at det var blomstermaler Jensen, der var skyld i, at Købke blev afvist som medlem. Ifølge Samtiden så skulle det have taget meget hårdt på Købke, og ja, det var i 46, han blev afvist, og 2 år senere, i februar 48, døde han. Og at det skulle have været med til at forkorte hans liv, det er jo sådan noget, det er meget svært at efterprøve så mange år efter, om det der er hold i det. Men et hårdt slag for ham var det. Konstantin Hansen blev afvist samme år, men han var mere en fighter-type, og han sagde bare, at de er nogle dumme og det vil de altid være inde på akademiet. Så det virker ikke som, det slog ham ud. Men for Købke var det altså måske en uventet afvisning. På det tidspunkt var han kommet i den situation, at efter at hans far var død, så havde de solgt ejendommen på Blejdammen, hvor han havde haft sin egen lejlighed med sin kone og sine børn, og man måtte flytte til en lejlighed inde i byen. Han havde sikkert haft økonomiske problemer, så det har været en svær tid for ham, og så afvisningen på akademiet kom oveni. Det her billede, det var for nogle år siden genstand for en retssag. Der findes nemlig en anden version af motivet, og hvordan de to billeder hænger sammen, det har der været uenighed om. Købkes billede, der er et tårn op på klippen, mens den anden version, der er der en døråbning i tårnet. Det mærkelige er så, når man så undersøger Købkes billede med røntgen og infrarødt lys, så kan man se, at portåbningen har været der på Købkes billede. Men han har altså fortrudt den. Kopisten, som kunne være en elev, Købke havde ikke mange efterfølgere eller elever, men der var nogle enkelte. Thor Læsø nævnes ofte som elev af Købke. Det kunne være en maler som Læsø, der har stået ved siden af Købke og malet, og så afsluttede eleven arbejdet, før Købke var færdig, og opdagede altså ikke, at Købke fortrød portåbningen og malede den over. Men altså, det var hjælp af moderne teknologi, at retssagen blev afgjort, at det her er den ægte Købke. Jeg nævnte, at Købke ikke rigtig havde elever og efterfølgere, og så passer det alligevel ikke helt. Der er nogle Læsø opsøgte efter Købkes død Marina Piccola og malede dernede i vandkanten, hvor man kan se fiskerne trækker en båd op. Der satte han sig til rette og malede, og jeg har spekuleret meget på, om det ikke var en slags hyldest til sin afdøde kunstnerven og lærermester. Maleren Bosen malede også samme sted, og så er der faktisk her i huset, ved at slutte med et billede, som viser, at der er måske andre, der har kigget på Købke også senere, på et tidspunkt, hvor han nærmest var gået i glemmebogen. Det er Janus Lacour, som så vidt jeg kan se, står der 1879, var ved Marina Piccola og maler de klipper, som altså kan ses på Købkes billeder og ses hos i Læsøs billeder. Jeg slutter her. Der er også en senere del på eftersynet, men det vil jeg overlade jer til jer selv at se nærmere på. Og så kan jeg bare sige god fornøjelse med udstillingen. Tusind tak, Kasper. Det var fantastisk nu. Tænk, hvad vi har lært på så kort tid, ikke? Hvis man får den rigtige person ind, så er der mange ting. Så når man er i kort snor. Så tror jeg, du får. Lød det bedre? Ja. Jeg var i gang med at sige tusind tak til Kasper Monrad for det meget spændende og interessante foredrag, og hvis der er nogen af jer, der ikke allerede har været oppe på Statens Museum og se Eckersberg, så er det i hvert fald 1 eller 2 besøg værd, og har I været der, så kan det nok tåle at ses igen. Det kan vi ikke måle os med, det er så pragtfuldt. Der er et lille punkt, hvor vores måske kan være en lille smule mere interessant. Vores billeder er til salg. Det bliver. Så skulle staten i hvert fald gå hen og gå bankrot, så kan det måske være, men det kan vi jo ikke rigtig håbe på. Men tak for god briefing. Er du på? Du er klar?
Ja, så springer vi lidt. Nu har vi... Prøv lige at puste i den. Den sagde noget. Det skal nok råbe op. Så springer vi lidt i valget af talere til i dag. Vi holder os inden for guldalderen, men det er lykkedes os at finde frem til en yngre dansk guldaldersamler. Og de hænger ikke på træerne i vores dage. Det guldalder har jo ligesom været noget, der var forbeholdt den ældre generation, men hvor er det dejligt at se et yngre menneske. Så derfor er jeg meget glad for at byde velkommen til Søren Østergaard, cirkusdirektør, bagermester, komiker, jamen der er næsten ikke det, og kunstsamler. Velkommen til. Tak. Tak. Tak skal I have. Det er jo altid svært at være taler nummer 2, når den første siger alt det, man selv havde forberedt. Så jeg vil prøve at improvisere lidt og snakke om, hvordan det er at være samler. Det er fuldstændig rigtigt. Jeg er vild med guldalderen, og det har jeg jo ikke altid været. Jeg blev ikke født, og så tænkte jeg, gud, jeg skal være vild med guldalderen. Da jeg var 20 år gammel, der tror jeg ikke, jeg vidste, hvem Lundby var, slet ikke for at sige Eckersberg. Det kom langsomt. Det kom med en interesse, som ikke kommer fra mit hjem. Jeg er født med et hjem absolut uden klaver, og måske med en Sikker Hansen på væggen. Så det var ikke der, jeg ligesom tænkte, gud, det er fantastisk historie, det her det giver. Men det kom så af, at jeg i 1984, så ung er jeg så heller ikke, der var jeg ansat ude på B.C. Nansen Teatret hos Morten Grundvald. Og der fandt jeg ud af, hvad kunst var, hvad billedkunst var. Det havde egentlig aldrig rigtig interesseret mig, men Morten han er en stor samler og en stor kunstmand, og han forærede mig mit første billede, det var et Mogens Andersen, litografi, som jeg blev meget glad for. Han havde sådan nogle års kunstnere, der havde kunstnerplakater, og det fik jeg et par gange, og så begyndte jeg at interessere mig for det, begyndte at kigge, og så blev jeg havde stadigvæk lidt langt hår dengang, så jeg gik med de unge vilde der i 80'erne, og begyndte, det var noget af det første kunst, jeg købte, Claus Carstensen og Lars Nørgaard og sådan nogle ting. Og jeg var helt vild med det, og tænkte stadig ikke, hvem Lundby var, og hvem Benz var, og hvem Petzold var, og hvad de ellers alle sammen hedder. Jeg var bare fascineret af det her vildskab, og det hang derhjemme, mand, og det var fedt, og det var fantastisk og sådan nogle ting. Så vilde skæbne, når jeg møder min kone, eller det var hendes skæbne måske mere, fordi hun vidste ikke, det var en samler, hun mødte, og det er jeg nemlig, og det kommer jeg tilbage til om lidt. Men der ville skæbnen, at vi fik et legat til at bo på den skandinaviske forening i Rom, som er en fantastisk forening, som er for kunstnere, som er en kunstnersammenslutning, som startede af Ibsen, tror jeg faktisk det var, som et bibliotek i Rom. Og der så jeg for første gang noget andet. Der hænger der en tegning af Kykler af H.C. Andersen, og jeg tænkte, hvor er den fantastisk, den tegning. Og pludselig begyndte jeg at se noget, og Sys Hindsbo, som er kunstner, som dengang var tilsynsførende kunstner i den skandinaviske forening, hun er en meget dejlig kvinde, hun skulle blive vores meget store livsven, det vidste vi ikke dengang, men det blev hun. Og hun har vist mig rigtig mange ting. Så jeg begyndte at se på raderinger, jeg begyndte at se på tegninger, og det tænkte jeg, det var da fascinerende, det var fantastisk, og langsomt begyndte jeg at sætte mig ind i tingene, og langsomt begyndte jeg at se noget, som jeg aldrig havde set før, som jeg tænkte, hvad fanden er det her? De kan jo noget helt andet end de unge vilde derhjemme på væggen. Og pludselig en dag, så stod jeg foran en mand, der sagde, jeg har en tegning af Lundby, eller det var en akvarel af Lundby, den vil jeg godt sælge. Og dengang, der var det ikke så dyrt. Så jeg kom i gang med min første erhvervelse, var en lille akvarel af Lundby op fra Arsø. Meget smuk, den hænger stadigvæk her i hjemmet. Og jeg er glad for den stadigvæk. Og det gjorde, at jeg begyndte at samle tegninger, for det har jeg råd til at gøre. Og pludselig finder jeg ud af, hvem der er. Jeg har tegninger af dem alle sammen nu. Jeg har tegninger af Købke, Benz, Lundby har en del af, også akvareller, nogle skønne akvareller. Jeg er Lundby-fan, det indrømmer jeg blankt med det samme. Det har jeg fuldstændig pjattet med, men det kommer jeg tilbage til også. Men langsomt så begyndte jeg at erhverve mig tegninger, og langsomt så begyndte jeg at få tilbudt et guldaldermaleri. Så tænkte jeg, hold kæft, man kan også købe maleri. Altså, og jeg er blevet snydt så i læsterligt, så I slet ikke kan forstå det i starten. Jeg er blevet bedraget af vanvittige mænd i Jylland, så pas på med jyder, der sælger guldalderkunst. Men det var et let offer, jeg vidste ikke så meget om det. Men det koster det jo at være samler. Det koster jo, at man laver nogle fejl, at man finder ud af, at gud, det var godt nok ikke så godt, det her. Det var godt nok skidt.
Og det hører med i historien, og så skifter man det ud og bliver sur på den mand, og ham er stadig rigtig sur på. Jeg sender en mail til ham en gang om året og siger, de dumme svin, simpelthen fordi han har snydt mig for rigtig mange penge. Men han lavede falske signaturer på billederne og sådan noget. Det var sgu meget smart gjort og sådan noget til en, der ikke vidste det. Men så lærer man jo langsomt at se, og langsomt der bliver man tvunget til at lære at se, den maler, han maler sgu ikke sådan. Det kan ikke være ham, der har malet det her billede her. Og langsomt der får man, synes jeg selv, en samling, som begynder at ligne noget, som... Altså jeg har, hvad har jeg talte lige inden jeg gik herned, der talte jeg, hvad vi havde hængende på væggene. Og der hænger 167 indramninger, hvoraf de 40 er guldalderbilleder, og de 30 er tegninger, guldaldertegninger. Så det er ret meget, og det siger nu allerede, da vores lejlighed ikke er så stor, så er det altså ikke kæmpe lærreder, det er små lærreder. Altså jeg kan godt mærke, at hold kæft, de bor stort. Det gør vi faktisk ikke. Men det værste er, at vi bor lige heroppe i huset her, og det var min kones store mareridt. Det var, at vi skulle flytte ind til Brun Rasmussen, fordi det er farligt med en samler. Og min revisor prøvede også at fraråde det. Selv advokaten var inde over og sagde, kan I ikke finde et andet sted, der er lidt mere besværligt at parkere? Nu kan jeg gå ned i pyjamas og række en hånd op i vejret og sige, hvad jeg gerne vil have. Så det kom lyset, nu er jeg i mit S. Og det har jeg nu ikke gjort, men jeg nyder rigtig meget at bo her, fordi det er jo fantastisk at bo så tæt på noget, som man holder så meget af. Altså, mine billeder, det er min kærlighed, og det er det, der er det farlige ved at være samler, det er, når man ser et billede, så forelsker man sig jo i det. Og det gør man forelsker sig virkelig i det. Man kan ikke sove om natten, man får hjertebanken, man må bare eje det. Og det synes hverken bankrevisor eller ens kone, at det er helt retfærdigt, at vi skal bruge pengene på det. Men det gør man jo så alligevel. En gang imellem kommer man til at købe noget af det skjulte. Og det, jeg har, det kan jeg så give til jer andre taktik. Lad det blive i bilen en 14-dages tid. Læg det ind på dit arbejdsværelse 14 dage. Og så en nat, hvor du er alene hjemme, så hænger du op på væggen og siger ingenting. Og så går der cirka 14 dage til. Så siger min kone, hvad er det for et billede? Det har jeg haft lang tid, og det er jo rigtigt. Så det er vejen frem for os håbløse samlere. Men den forelskelse, den fortager sig. Jeg har været så heldig her i sommer at finde et Dagmar Dreyer-billede. Mit første Dagmar Dreyer, et skønt lille oliebillede af Dagmar Dreyer. Og det skal sådan set renses, men jeg kan ikke nænde at sætte det ud af huset endnu, så det har fået lov til at blive og holde jul sammen med mig. Det har stået fremme, det har hængt fremme, det er med mig overalt. Det har købt det, mens jeg er ude med mit cirkus, og det har været det eneste Dagmar Dreyer, der har været en cirkusvogn. Det tror jeg godt, jeg kan garantere for. Der har boet i en i flere måneder. Man bliver sgu så glad. Altså, man bliver så glad af at se på et godt billede. Og man bliver også rigtig ked af det, når det er noget lort. Altså, og det er derfor, man bliver glad af det her eftersyn her, fordi det er første gang, eller det er ikke første gang, men det er lang tid siden, synes jeg, at der har været så fantastiske guldalderbilleder. Og nogle af dem er sjove, og nogle af dem er gode, og nogle af dem er fantastiske. Jeg synes, det der Rørby-billede fra Athen, fra Akropolis i Athen, som I så før, det har altså en sjov detalje, hvis I lægger mærke til den mand, der står i baggrunden, hvor høj han er. Han er rasende høj, altså så tænker jeg, er det H.C. Andersen, det er det ikke, er det en mand på stylter. Og hvis man sætter ham, der er en mand, der sidder ned, ham kan jeg få dage til at tænke på, hvor stor han er, hvis han rejser sig op. Altså det er helt forkert, og det er det, der gør det helt skønt og vidunderligt jo. Altså også, at de kan stadigvæk male forkert, de her billeder, malere. Jeg er til skitser, det skal ikke være nogen hemmelighed, det er min bank også, altså det er, fordi jeg er billigere, jeg er til små lærreder, det hænger sammen. Men jeg synes, at specielt guldaldermalerne, de gode af dem, de store af dem, de kan noget, når de kommer ned i de små formater, og i skitseformatet. Nogle gange så bliver det måske lidt for meget, når det kommer helt op og bliver flot. Jeg er så heldig at have en skitse til et sjællandsk landskab, som er på Statens Museum for Kunst. Tror jeg nok, at det er det. Og der har jeg skitsen, som er så stor her, og den er helt vidunderlig simpelthen. Den er vidunderlig, jeg vil aldrig nogensinde sælge den. Jeg kan godt mærke, at I alle sammen tænker, hvad skal han have for den? Men den er ikke til salg, og den kommer aldrig herned og hænge, ikke før jeg er død. Fordi, det kan sgu godt være alligevel, fordi mine billeder, det er min pension. Jeg har valgt at bruge mine penge direkte og hænge min pension op på væggene, så får jeg lidt glæde af det, i stedet for at det står i banken. Og jeg tror, det giver nogenlunde det samme. Altså det vil sige, man taber alligevel et eller andet på det, men altså... Og jeg har aldrig nogensinde købt kunst for pengenes skyld. Jeg må godt fortælle en historie, som selvfølgelig ærger mig. Jeg troede, jeg havde en ægte Købke. Et oliebillede af Købke. Det var signeret CK og 1848, og der var papir på, at det havde været på Statens Museum for Kunst.
Og så tænkte jeg kunne bare ikke få til at passe. Jeg kunne ikke, det var noget med træerne. Jeg synes ikke, det var malet som Købke og sådan nogle ting. Og så fik jeg det kigget igennem af nogle eksperter, og så var det sgu ikke Købke. Og kender det, at man står med 300.000 i hånden, og så står man med 2.500 eller hvad det var. Så er det en, der hedder Kierkegaard, som også skriver CK på sine billeder og lever samtidig. Så jeg var gået i fælden, og det var Statens Museum for Kunst også i 93, der havde de skulle udstille billedet, og det havde papirer på. Og det havde været kataloget, men de havde nået at opdage det heldigvis, inden udstillingen åbnede, og fik det fjernet. Og det vidste jeg bare ikke, som den eneste nok i Danmark. Men altså, det var lidt ærgerligt. Men jeg har ikke givet så meget for det. Jeg har lavet det, der hedder en rigtig god handel, troede jeg. Men det endte med at blive en dårlig handel. Så derfor skal man lade være med at tænke på penge, når man tænker på guldalder. Man skal elske det. Man skal tænke, det her, det vil jeg bare have. Og jeg leger altid en leg med min hustru, som skal skynde mig at sige, som også elsker de her billeder her. Og jeg leger den leg, at når vi er på en udstilling, så må vi uanset hvad det koster, og uanset det museum, vi ikke må tage det med hjem, hvorfor et billede vil vi tage med hjem. Og det synes jeg, der er god grund til at lege her, til det her eftersyn her. Hvorfor et billede vil man tage med hjem? Jeg har nogle muligheder, jeg vil tage med hjem. Jeg er ikke helt bestemt mig nu, eller det har jeg, men den mulighed jeg bestemmer for, den siger jeg ikke, for den vil jeg byde på. Men Dagmar Drejers vidunderlige lille billede deroppe, synes jeg er et fantastisk billede. Jeg ved ikke, om I har været oppe og se det, men der er et lille Dagmar Drejer, som er fantastisk, vidunderligt lys og sådan nogle ting. Så synes jeg jo, at det der skyformation af Eckersberg, det lille, er fantastisk. Men ikke at forglemme tegningen. Der er en skibstegning af skibe, der er så stramt, den er så fantastisk tegnet, som også en af dem, jeg kunne finde på at stjæle. Og det vil sige, at hvis jeg skal stjæle et, der er lidt større, fordi jeg har ikke plads til de helt store, så vil jeg nok stjæle, eller så hvis jeg havde uanede mængder af penge, så vil jeg skulle købe Rørbys græske skrædder, som jeg synes er et dejligt, pragtfuldt billede. Skønt lille fortælling og sådan nogle ting. Og det er så meget guldalder. Jeg har et portræt af Jørgen Rud, af en maler, der hedder Müller, som også bare, når jeg kigger på det, så tænker jeg, gud, det er bare guldalder. Og nu kommer de og henter mig, og det er på tide, fordi jeg har snakket for lang tid. Men det er typisk. Det er hver gang jeg lige har talt mig varm, så kommer de, så stopper de mig. Men man kan ikke få nok af det, og det første jeg gør, kan jeg fortælle jer, nu går vi op til mig bagefter, så giver jeg en kop kaffe, så kan I se billederne. Nej, det første jeg gør, når jeg kommer hjem fra en af mine ture, eller hvis jeg er ude, det er altid at kigge på mine billeder. Altså det er det første jeg gør. Jeg kigger på alle mine billeder, ikke kun guldalderbilleder, alle billederne. Og jeg ved nøjagtigt, de kan vække mig i søvne og sige, hvor hænger den henne? Den hænger der, og der, og der. Og det er altså en mærkelig stor glæde at have inde i sin mave, at have den rigdom omkring sig, og have den glæde omkring sig. Og der findes jo mange andre guldaldermalere. Altså, der er også mange, der ikke er repræsenteret. Benz for eksempel, som jeg synes er fantastisk. Ham har der næsten aldrig noget af. Ham er jeg så heldig at have et par små billeder af også. Petsholt, som er fantastisk. Ham er der et lille æsel af her, som er meget sødt, men som også har lavet nogle fantastiske ting. Så der er altså også nogle andre store mestre end Lundby, Købke og Rørby og Eckersberg. Men det er måske de 4 største navne. Så jeg håber ikke, I byder på det billede, jeg vil byde på. Og ellers må I have en god auktion og et godt eftersyn. Tak.